Hej, og velkommen til denne lille guide omkring online office på It's Learning. Jeg står på et fag af mit og vil tilføje en ressource. Jeg klikker på tilføj og har nu mulighed for at indsætte et PowerPoint, et Word eller et Excel-ark. Jeg vælger at lave et nyt Word-dokument direkte inde i It's Learning. Word Online åbnes inde i It's Learning browseren, og du kan nu skrive i dit Word-dokument, som du vil kunne åbne i Word på din computer. Som du kan se, er du nu inde i Word Online, og du kan klikke på titlen for at ændre dokumentet og give det et navn. Enter. Du kan nu skrive i Word-dokumentet online. Her. Hvis du klikker på egenskaber, så kan du give dit dokument en beskrivelse, og du kan markere, om det skal være et aktivt dokument, som du bruger. Og gem. Hvis du ønsker at downloade dokumentet, så klikker du på hent. Og hvis du ønsker at hvis du klikker på vis, så kan du se, hvordan dokumentet fremstår, og så kan du klikke på rediger igen for at fortsætte med at arbejde i det. Klikker vi herop på de tre prikker, jamen så kan du gå ind under tilladelser. Her tilføjer du, hvem der kan se dokumentet, hvem der må redigere i dokumentet, og en oversigt over de tilladelser, du har givet. Hvis jeg ønsker at se og tilføje nogen, der kan redigere i dokumentet, der kan man se, det har jeg allerede givet Bente tilladelse før, så jeg kan tilføje hende. Og nu har Bente altså tilladelse til at redigere det her dokument. Den indstilling, den gemmer jeg. Og jeg vil tilbage til mit dokument. Klikker igen på prikkerne, så kan jeg kopiere dokumentet til et bestemt fag. Det vil sige, det her dokument har jeg lavet herinde, men det kunne godt være, at jeg skulle bruge det videre i et andet fag. Jeg har et fag, der hedder Flip Learning. Så herinde under ekstra, kunne jeg godt tænke mig at kopiere dokumentet til. Og det bliver nu kopieret til det her fag. Derudover så har jeg mulighed for at slette mit dokument. Dokumentet bliver gemt automatisk, så når du klikker videre, jamen så er det gemt. Yderligere kan du klikke på føj til bibliotek, så kan du altså føje det til din egen samling, men du kan også tilføje det til biblioteket og udgive det, hvis du tænker, der er andre, der kunne have fornøjelse af dit arbejde. Her er et andet Word-dokument, som jeg har delt med Bente, og jeg kan se, at Bente har været inde og skrive i det og tilføje noget. Bente kan også skrive samtidig med mig, og så kan vi altså sammenskrive i samme dokument. En rigtig god funktion, der kan bruges til noget forskellige kollaborativt undervisning. Nu har vi prøvet at lave et Word-dokument online, men du kan også prøve at lave PowerPoint eller Excel-dokument. God fornøjelse!